Badmintons historie. Badminton blev opfundet som indendørs sportsgren i 1873 på godset Badminton House, deraf navnet. Før i tiden hed spillet battle dog en shuttlecock. Battle er et slag eller at slå. Shuttle er den skyttel man bruger i en væv, og cock synes at antyde at man dengang brugte fjer fra haner. I badmintons tidligere dage gik spillet i sin enkelhed ud på at få fjerbolden frem og tilbage over et net. En kamp i 1850'erne er noteret til at have varet 2 timer og 47 minutter. Datidens catchere ligner ikke ret meget vores. Hovedet var nemlig beklædt med pigment på begge sider, så det nærmest lignede en tamburin på en stok. De første mesterskaber blev afholdt i 1898 og All England mesterskaberne, tidligere betegnet som verdensmesterskaber, i 1899. Spillet blev præsenteret i Danmark i 1825 i Skovshoved IF's hal. 4 mænd deltog, og der var 6 tilskuere. Coaching is unlocking a person's potential to maximize their own performance. It's helping them to learn rather than teaching them. Whitmore i 2002. Coaching er ifølge Whitmore en undervisningsmetode eller en træningsmetode, der hjælper fokuspersonen til at få det bedste ud af sin træning og gør fokuspersonen opmærksom på, at de selv har de fleste af svarene på deres egne problemer inden for sporten. Coaching er med til at skabe en bedre refleksion for den enkelte, der bliver coachet, altså bliver læreprocessen længere. Det er en situationsbestemt undervisningsform, der også kræver en instruktion for uøvede, men bestemt kan benyttes til indøvelse af stof, man har styr på og skal udvikle sig i. Man kan som ofte stille spørgsmål eller HV-spørgsmål til ens fokusperson, og det vil fremme refleksionsprocessen. Vi ser coaching inden for idrætsfaget som et meget situationsbestemt hjælpemiddel. For eksempel hvis en elev aldrig har dyrket en sportsgren, vil det være en fordel at bruge instruks frem for coaching. Dog vil det stadig kunne bruges senere i forløbet for at inddrage eleven i undervisningen, samt at give eleven en højere motivation ved at fokuspersonen føler sig som hovedpersonen i undervisningsforløbet. Vores egne refleksioner i forhold til undervisningen. Refleksionen i undervisningen ser vi især, at når man allerede inden undervisningen forventningsafstemmer med sig selv, kan være en klar fordel. Det vil fungere specielt godt for os, da vi måske ikke havde besluttet os for, hvad vi ville arbejde med inden for badminton. Her blev der skabt en tydelig bro mellem krop og læring, inden man gik i gang med det praktiske, da man overvejer, hvordan man har det i kroppen med sporten inden start. For badminton er meget mangelfuld. Derfor havde jeg en masse allerede at arbejde med fra starten. Blandt andet håndtering af catcher og serv og clear. Men efter noget opvarmning og nogle enkelte startøvelser havde jeg en klar fornemmelse af, at jeg havde styr på, hvor bolden den skulle ligge. Og her, da vi filmer, der har jeg følelsen i serven af, at den fungerer godt, men jeg stadig har en masse at arbejde med. Jeg mærker i starten, at clearen ikke får den optimale kraft, som den får til slut, men efterhånden som man kommer i gang, og jeg kommer i gang, kan jeg mærke, at jeg får et godt sving på, og fjerbolden kommer godt mod baglinjen.
Jeg har spillet badminton i mange år. Gennem min barndom har jeg spillet en del på det, man vel kan kalde for lidt mere en hobbyplan. Det er dog noget tid siden, og derfor føler jeg mig lidt rusten i benarbejdet, og valgte derfor at lægge mit fokus der. Serven føler jeg kommer naturligt ud på den anden side. Efterfølgende clearbolde holder jeg stadig mit fokus på benarbejdet, og prøver at få så meget kraft i slaget som muligt. Dette screencast er udarbejdet af Christian Madsen, Yvette Langholm, Kasper Nielsen og Jesper Jensen.